Velkommen til Gulernes. Wow! Vi undskylder rigtig mange gange forsinkelsen af den her video, men der var bare nogle gange, hvor der var en... Der var faktisk to, der var taget afsted til Italien, og så var der en, der var taget afsted til Cypern. Det var... Nu skal vi lave Spin the Wheel Challenge. Spin the Wheel Challenge. Spin the wheel challenge. Lad os komme i gang. Så Kate, jeg tænker, du starter. Skal jeg starte? Ja, du starter. Wow, hey, gå til, sidde. Planken! Du skal lave planken. Nej. Jo, du skal. Nå, nej. Nej, du har lige rykket den. Nej. Jo, du har. Nej, prøv at se. Den gik til basen der. Nå, okay. Så skal vi gøre med green screen. Hej. Nu er jeg i Dubai. Vi ses. Så Caspian. Ja. Der. Og den spinner. Spis noget stærkt. Spis noget stærkt. Det vil jeg da gerne. Nå, så må vi finde noget stærkt. Så er vi Tabasco. Det er altså noget stærkt shit. Ej. Nej. Nu er lige tændes med, men det er faktisk ikke særlig stærkt. Gas slik. Alt det der er til hverken. Du dør. Ja, det gør jeg. Ja, det smager også bare lort af det. Det er væk. Done. Hvordan var den? Hvor er det, mand? 1 ud af 10. Hvad giver du den? I stærkhed. Hvad giver du den i smag? -2. Nu skal jeg spinde. Ja, det gør du. Så lad os gøre det. Epic spin. Gør sådan her, så I kan se. Epic spin. Please, noget godt. Ikke noget stærkt, jeg magter det ikke. Please, noget stærkt. Ikke noget stærkt. Nej! Seriøst? Jeg gider slet ikke. Så skal jeg spise Tabasco. Skal jeg lige tage jer med? Op i Svends fingerarm her. Vi lavede bare som om det er dig, der skal ud til Tabasco lige nu. Men hvad? Det er jo Katens tur. Der er også en bedre en, med en mobilholder, hvis du vil tage nogle meget flydende film. En film, der ikke er rystet. Der er smooth, selvom du vil så har jeg mulighed for at bruge den, du har, ikke? 3, 2, 1. Bare kom videre. -2. Nu er det Caspian til at spinde. Det er næsten minion. Så
gå på Lego. Okay. Du skal gå på Lego. For helvede, mand. Han går på Lego. Jeg går på Lego. Det er level 1. Level 2. Au. Okay, så anden fod. Vi går på den der. Au. Kan. Nu er det den der. Er den? Ja, det er den. Nej. Det er døds. Au. Au, au. Au. Du er gal, mand. Au. Oh, okay, det er anden fod. Au, mand! Jeg tror, du har smadret det nok nu. Godt så er det dig, der skal Så er det mig. spænde Fyr det her jul. Fyr den, fyr den, fyr den, fyr den. Okay. Tag dig samme jul. Tag dig samme jul. Tag dig sammen. Og vi har også lavet en regel, at hvis den lander på en, man allerede har lavet, så Gå til godset. Nej! skal vi gå til godset. Jeg skal gå til godset. Helt alene. Ja. Jeg skal have det kamerastativ. Putter lige jer på. Godt. Så, Jeg skulle til godset. Nu skal jeg afsted. Vi ses. Ja. Nu skal jeg ud af døren. Vi ses. Hej hej. Hej hej. Jeg skal gå til godset. Der. Klub Godset ligger derinde. Vi klarede det. Nu skal jeg bare hjem. Fuck, det begynder at regne nu. Nu. Så er vi der. Nu er det Caspian, og jeg er kommet tilbage fra godset. Det begyndte at regne fuck meget. Nu er det Caspian. Nu skal vi ikke snakke mere. Nu håber jeg bare ikke, at jeg får den der. Gå til godset. Åh nej. Nej! Hvad er chancen for, at du lander at gå til godset? Seriøst?
Okay, skal vi ikke bare sige, at du får lov til at slå igen, for jeg lige har gjort det, og det regner på det. Vi ses, skat. For helvede, mand. Du skal til godset. Ja. Vi ses. 70 minutter. Nej! Oh shit! Nu skal jeg lige sætte den ordentligt ihjel. Fuck, man. Det er sgu dødstraffen, det her. Okay. Klub Godset. Her samler vi på stjerner. Så bare hjem igen. Hej. Det var det, vi kunne nå for i dag, så vi siger tusind tak for, at I så med. Men indtil da, så siger vi peace.